I skemaet her ser vi en opsparing. Det er lidt mere enkelt end det tidligere skema, hvor man både så primo, ultimo osv. Der er både fordele og ulemper. Enkeltheden medfører også et informationstab, så det er ikke alt, vi kan se ud af det her skema. Nu vil jeg vise, hvordan man kan lave det her skema i et regneark. Og vi erindrer altså, at det er en situation, hvor man indbetaler 20.000 kroner hver primo år, og så får man 3% i rente. Det er derfor, der står 600 her. Det er nemlig 3% af 20.000. Så her har jeg startet Google Sheets op, altså et Google-regneark, som jeg selv synes er rigtig fint til det her. Så skulle vi have en kolonne med år, saldo 1. januar, årets rente og saldo 31. 12. Så kan vi lave en lille formel herop. Rente pro anno, den vil jeg skrive her. Og den var jo 3%. Der er flere måder at skrive procent på. Man kan enten skrive 0,03, eller vi kan få Google til at gøre det ved at trykke der. Så står der 300%, fordi 3 er lige med 300%. Så jeg skifter lige og trykker bare 3 ind. Så står der 3%. 3,0. Mine år her skal gå fra 1 til 8. 1, 2. Så kan vi bare markere dem og trække ned til 8. Saldo første i første. Ja, her må vi skrive, at vi indsætter 20.000. Renten, det er 3%. Så jeg laver en formel, der hedder lige med, hvad der indstår herover, og så gange de 3% heropfra. D1. Men D1 vil jeg gerne bruge hernede også, og jeg vil gerne kopiere formlen. Og hvis jeg gør det, så vil den skifte til D2, D3 osv. Og derfor sætter jeg et dollartegn foran det her et-tal. Finder bare det på tastaturet. Sådan der. Så fastholder den, at det er række 1, den skal tage renten fra. 600 kroner. Og min saldo her, der laver jeg også en formel, fordi det er jo bare, hvad jeg havde i starten af året, plus renten. Altså 20.600. Jeg skal lige udfylde denne her celle, fordi hvad skal den gøre her? Der skal den sige lige med 20.000, som bliver indsat. Og til det tal skal den jo lægge det, som jeg nu havde i slutningen af året før. Og det er det tal her. Retur. 40.600, det passer. Nu er det de 40.600, jeg skal have beregnet rente af. Men jeg kan egentlig bare kopiere de her to herned til. Og så bliver det gjort. Vi kan lige tjekke. I den celle her, der skal der stå C5 gange D1. Og det kan I se, det gør der. Fordi så får jeg beregnet 3% af 40.600. Og den celle her, der skal bare stå summen af de to, altså C5 plus D5, og det kan I se, det gør der. Se, nu kan jeg tage alle tre celler og bare kopiere ned, og så har jeg fået lavet min tabel. Jeg vil gerne nøjes med at have to decimaler. Det kan jeg gøre på flere måder. Men jeg kan for eksempel markere det hele, og så kan jeg egentlig bare trykke her. Sådan der. Nu er der to decimaler. Nu var det jo altså sådan, at jeg ville beregne præcis, hvad jeg havde efter den sidste indbetaling her i år 8. Så jeg behøver ikke de her to. Dem har jeg nu slettet. 177.846 og 72 øre. 177.846 og 72 øre. Hvis ikke I er vant til at bruge regneark, så kan det være, at nogle af de her ting er lidt nye, og det virker lidt kompliceret. Men det er virkelig rart at være stærk i brugen af regneark. Det får man brug for i forskellige aspekter af ens liv, specielt det her med det finansielle, som man næsten kan sige, at regneark er opfundet til at løse.